Hej Benny. Jeg har valgt at skulle bevise sinusrelationerne, som jeg har skrevet ned på mit papir her. Og den lyder på, at sinus til vinkel A divideret med siden A er det samme som sinus til vinkel B divideret med siden B, som er det samme som sinus til vinkel C divideret med siden C. Og for at det er simpelthen noget, der gælder for vilkårlige trekanter, det vil altså sige alle trekanter, det er lige meget om den er retvinklet, eller stumpvinklet, eller spidsvinklet. Ja. Så for at bevise det her, så vil jeg starte med at tage en lille trekant. Og vi tager da bare en vilkårlig trekant. Det var fandme en skæv linje. Vi tager lige forfra. Så er lige den. Fandens! Vi tager lige en lidt mere... Ja, det er godt. Og sådan der. Og sådan der. Så kalder vi for eksempel den her for vinkel A, og vinkel B, og vinkel C, og så det her selvfølgelig side A, side B, og side C. Det vi så gør nu, det er simpelthen, at vi tegner en højde på den her trekant. Lige ned her. Og det kalder vi for H, fordi det er højden. Og så starter vi så med at beregne sinus i trekant 1. Vi kan bare sige, det er trekant 1. Et tal og to tal. Og vi vælger bare sinus til vinkel A. Og det kommer så til at lyde på sinus vinkel A. Og sinus, det er jo modstående kateter divideret med hypotenusen. Så det vil sige, i vores tilfælde her, det vil jo så være H divideret med C. Yes. Og det vi så gør nu, det er, at vi bytter lige lidt rundt, så vi kan få isoleret H. Så den kommer til at hedde H er lige med sinus til A gange C. Fedt. Så har vi jo den. Så gør vi simpelthen det samme for trekant 2. Så vælger vi sinus til vinkel C her. Og det kommer så til at være sinus til vinkel C er igen lige med hypotenusen, modstående kateter divideret med hypotenusen. Og det vil i det tilfælde så være H divideret med A. Og vi vælger så igen at isolere H. Og så får vi H lige med sinus til C gange A. Nu har vi netop 2 udtryk for H, og det er jo super duper smart. Så det vil jo sige, at vi kan sætte dem lidt sammen i ligningerne, så det kommer til at hedde sinus til A gange C er det samme som sinus til C gange A. Og så kan vi jo så igen bytte rundt på det her, så vi får A herned ved at dividere på den her side, så den kommer til at være sinus til A divideret med A. Og så dividerer vi også C herover, så vi får sinus til C divideret med C. Hov. Bum. Var det ikke lige en sinusrelation, vi fik her? Ja, det var det vist. Det var det vist. Så ja, hvis vi så for eksempel ville have fundet, sinus til B i stedet for, så skulle vi bare have valgt at lægge højden et andet sted, og så beregne ud fra vinkel B, og så